Når vi ser tilbage på 2024, må vi erkende, at det har været et år med modgang, det har været et år med udfordringer, men heldigvis kun midlertidigt. Og jeg kan nu afsløre, at Doka virkelig rykker sig fra modgang til fremgang. Så her kommer Dokas nytårshilsen, der giver et indblik i 2024 på godt og ondt. 2024 havde en meget sløv start. Vi har oplevet byggeprojekter blive udskudt, mens andre projekter blev helt droppet. Umiddelbart var det bare en sløv start på året, som vi oplevede før. Desværre trækker det her sig helt ind i august måned. Og allerede her begynder vi at kunne mærke de første økonomiske udfordringer. Netop som man tænker, nu kan det umuligt blive værre. Ja, så blev det faktisk endnu værre. Et større byggeprojekt i Region Hovedstadsområdet, drevet af et italiensk firma, blev pludselig stoppet. Og netop det gav Doka nogle store økonomiske konsekvenser. Midt i alt den her modgang har der selvfølgelig også været succes og masser af fremgang. Et af de store lyspunkter i 2024 har været udrulningen af Stillads, vores ringlok. Et produkt, der har skabt en ny position for Doka i det danske marked. Det har givet potentiale for vækst og endnu vigtigere produkter, som vores kunder har taget rigtig godt imod. Det betyder, at du fremadrettet kan både købe og leje stillads og forskalling hos os et sted, en leverandør, og endnu vigtigere, webshoppen, den er selvfølgelig altid åben. Så på den måde får du altså en meget mere komplet løsning til dit byggeprojekt. Apropos byggeprojekter, så vil jeg også benytte lejligheden til at fremhæve et par interessante projekter, som Doka har været en del af her i 2024. Et af de projekter, jeg gerne vil fremhæve, det er Kalvebod Skybrudstunnel. Et projekt med en ensidig forskalling uden brug af ankerteknik. Og hvordan er det egentlig muligt at gøre det? Det er muligt, hvis man har et teknisk godt design, og hvis man benytter dæmningsklatrekonsoller. Det gør det muligt at støbe væggene uden ankerhuller. Det her, det er effektivitet, det er innovation, der virkelig kan mærkes på byggeprojektet. Så er vi også nødt til at snakke om Fyn, for der er fremgang. Der skal opføres 30 broer, hvoraf Doka bliver leverandør til 20 af dem. Der er ikke tale om blot teknik. Det kræver en vis international størrelse at levere løsninger, der fungerer perfekt hver gang. Så hold øje med Dokas blå og gule farver næste gang du kører over Fyn. I det nye år er også året, hvor der afholdes Bauma i München, hvor Doka selvfølgelig også er repræsenteret. Hele salgsafdelingen og jeg selv vil stå klar til at tage imod jer, vise vores nye produkter, og jeg kan også afsløre, at der kommer til at være nye ansigter i salgsafdelingen. Og dem vil I få rig mulighed for at lære bedre at kende på messen. Til sidst vil jeg gerne takke alle vores leverandører, vores kunder for jeres tillid og støtte gennem hele 2024. I kan fortsat regne med Doka som jeres pålidelige samarbejdspartner, og vi ser frem til det næste samarbejde gennem hele 2025. Rigtig godt nytår!